Jes Bække, i weekenden der står den på Jammerbugt FC, som kommer her til Middelfart, og sidste gang vi spillede mod dem, så blev det jo en rimelig komfortabel sejr, men også på en svær udebane. Hvordan bliver det at møde dem på hjemmebane her? Det blev jo en svær kamp. Jeg ved godt, vi vinder komfortabelt deroppe og spiller også en rigtig, rigtig fin kamp og scorer nogle helt fantastiske mål, men der er jo ingen tvivl om, at Jammerbugt er jo også lidt et sort dyr. Nu vandt de så en stor sejr her i weekenden, så det kommer jo et hold med stor selvtillid, og når man har selvtillid, så kan man typisk noget mere i spillet, ikke? Så det skal vi kunne håndtere, og det tror jeg også på, at vi kan. Vi får ikke det med for vores kamp i Brabrand, som vi har håbet på, men vi får en anden halvleg, og det er det, vi kan tage med, hvor vi faktisk er aggressive og skaber også nogle fine muligheder, og det er måske lidt mere udtur, vi ikke får scoret i hvert fald. Så det er det, vi skal tage med til kampen i hvert fald. Inden dagens træningspas, så mødtes vi lige inde i kafeteriet, hvor der var sat noget video over. Hvad var fokuspunkterne derinde? Ja, men fokus, det er jo en ting, det er jo, at vi har fået indkasseret et par mål på standarder, og det er jo lidt et spørgsmål om aftaler, at man skal til at holde lidt af de aftaler, vi laver, inden vi går ind til kampen, og der har vi lige været ramt et par gange, og der kan man lige så godt tage lidt i opløbet, og det gjorde vi så og brugte lidt tid på i dag, og så brugte vi lidt tid på at vise drengene forskellen på, når vi ligger rigtigt i et pres, og når vi ikke ligger rigtigt i et pres, og det er det, der er så taknemmeligt ved video, det er, at man bare kan stoppe, og så kan man flytte kameraet lidt, og så få illustreret over for dem, hvor vigtigt det er, at man er aggressiv. Tak for det, Jes.